Sådan der. Skilt, og den anden side skiltet, og kan også. Efterhånden længe siden vi har lavet et sådan med, at du kan også video, så nu er det på tid igen. Jeg har fundet en super fed Alfa Romeo kaross, og den synes jeg lige, vi skal prøve at smide noget maling på. Altså, det bliver jo lidt en underlig video den her, fordi det er jo fandme svært at male alt det her, mens man, mens man filmer det hele, ikke? Så vi må lige tage det nogle skridt. Så jeg skal nok lige love at klippe det sådan lidt sammen. Det der skal ske, det er at først så skal karossen pakkes op, og så skal den vaskes grundigt i sæbevand. Hvis man ikke får gjort det, så kan det ikke hænge ved. Og når man har vasket den grundigt i sæbevand, så skal man have mærket op til karossehullerne. Så man holder den simpelthen lige ned over bilen, og så får mærket op til hvor at hullerne til karossepindene skal være. Det er sindssygt vigtigt, fordi det kan altså være svært bagefter. Så nu er jeg gået ud og vaske den i sæbevand, og så skal jeg nok lige prøve at klippe resten af videoen færdig ind i der. Så fik jeg karossen vasket og skyllet. Man kan se, at den er stadig helt våd inde i. Man skal lige have, har lige noget toiletpapir, man kan også bruge væskestykkerne og noget andet, ikke? Lige til at få den tørret godt af inde i. Det er enormt vigtigt, at den er helt tør, man kan ikke begynde at male på sådan noget en våd overflade. Så får den lige tørret godt af. Sådan der, og så skal jeg have fat i malertæben, for jeg skal have ruder og skal man sige, dækket af med malertæb, så det ikke kommer maling ind under. Sådan der. Så tror jeg lige, at jeg vil tage ud og tørre den med hårdtørren, og så går jeg i gang med lige at få dækket ruderne af med malertæb. Nå, nu er bilen jo helt tør. Jeg er faktisk gået i gang med at sætte afdækningsmærker på til ruderne. Nogle der kommer, og afdækningsmærkerne er allerede skåret ud, men dem her, der kommer de på sådan et papir, hvor man lige skal klippe ud, og så flytte malertape over på. Jeg bruger egentlig bare sådan et gammelt klistermærkeark. Man kunne også have brugt et vinylark eller lignende. Det er sådan lidt nemmere. Og fremgangsmåden er, at man lige klipper groft rundt om vinduet. Klippe. Helt vejen rundt om, hvis man har den her. Det er den gammeldags metode at gøre det på. Og så placerer man lige det oven på sit vinylark, eller i det her tilfælde klistermærkeark. Klistermærkerne er ikke skåret ud, det er bare sådan et ark af sådan noget tyk klistermærke papir, eller hvad fanden hedder sådan noget. Nå, I forstår, hvad jeg mener. Det kan klistre på bagsiden. Stort stykke tape. Og så kommer man lige det her vinduesmærke på. Sådan der. Og så tager man lige sin saks en gang, og så klipper man lige langs en sorte streg hele vejen rundt. Og det er ret vigtigt, at man klipper en pæn linje, fordi det her det bliver jo direkte linjen fra maling og gennemsigtig skillelinje på din karosse. Så man klipper lige det så fint hele vejen. Og når man har nået en hel omgang, der. Så har jeg min rear window og bagruden. Og så kan man lige, ja, skille ad. Så her er klistermærket. Så skal man selvfølgelig sørge for at komme pænt på herinde. Sådan at det hele er dækket pænt af. Og det her, det er en gammel Alfa Romeo 154, tror jeg faktisk. 154. 156 må det være. Den skal selvfølgelig være Alfa Romeo rød. Men det skal den først være, når jeg har fået de her klistermærker, eller afdækningsmærker, monteret som de skal. Det er så vigtigt, at man lige bruger ekstra tid til på det. Man kunne jo også bare have brugt noget malertape, man har lagt ned i, og så skåret ud. Jeg vurderede, inden jeg gik i gang, at det her nok var den nemmeste måde for mig. Det gør jeg fortryder det en lille bitte smule nu. Nej, det gør jeg ikke, men der er mange forskellige måder at gøre det på, og når man maler kaross, så handler det lige netop om at være kreativ. Så, og det er vigtigt, at den er tæt hele vejen rundt, eller så kan der altså løbe maling ind, og så bliver det straks nogle farlige ruder. Og det er lige før, at de passionerede italienere vil komme løvende og skille os ud, og vi har malet ruderne i deres fine Alfa Romeo. Så jeg kører lige godt på herinde i hele vejen. Heldigvis har Tamir allerede den rigtig røde Alfa Romeo maling til den her 156 kaross. Hvis man vil lave
lavet den som den er tiltænkt. Så hedder den PS2. Jeg tror endda, jeg står her i manualen til, hvad man maler. Ja ja, PS2. Så den skal rystes rigtig, rigtig godt. Og hele hemmeligheden bag at male, det er faktisk, at man maler i ultra tynde lag. Jo tyndere lag, jo bedre. Sådan der. Og heldigvis har vi fået siden sidste gang installeret fantastisk udluftning herinde, så vi kan egentlig godt male. Og vi også gør det så tynde lag, så vi gør det her, så er det fint nok. Ryste. Malingen. Så lige sørge for, inden man går i gang med at male, at det altså sidder helt tæt på alle de her Windows-afskærmninger. Og så bliver det farligt. Og vil man have lavet lygtehus og sådan noget, så skal man sørge for at dække det af. Men her er der klistermærke med til lygterne, så vi har ikke de store intentioner om at lave gennemsigtige lygtehus med LED-dioder i. Og så er den lige med at male. Jeg prøver lige på noget papir først. Det ser meget rigtigt ud. Det ligner, jeg skar mig i fingeren, var det blevet helt vildt. Nå, stille og roligt. Nu er rød maling jo ret dækkende, altså. Havde man valgt en anden farve, så havde det dækket knap så meget. Så, helt gennemsigtig maling. Jeg kan lige få lidt mere her i taget. En helt gennemsigtig maling, man kan jo sagtens se min hånd igennem, ikke? Hernede. Og det er altså egentlig sådan, som det skal være. Det skal ikke være mere dækkende end det her, fordi nu skal det tørre, og så skal det have en gang mere. Så vi klipper lige videoen, og så vender vi tilbage, når jeg lige maler det anden gang. Nå, nu har jeg fået mærke lidt på karossen, og den er helt fuldstændig tør, så det er tid til anden bemaling. Man kan stadig se mine fingre igennem karossen flere steder. Hej. Og nu kan vi lige ryste malingen igen. Så er klar til anden omgang maling. Sådan der. Nu prøver vi lige at give den en gang mere og se, hvordan det ser ud. Lige i vinduesrammerne først, så vi er sikre på, at de er dækket. Sådan der. Får den lige stille og roligt i taget, tynd lag. Og på motorhjelmen, kølerhjelmen. Ej, det hedder lige en kølerhjelm. Men køleren sidder ude foran motorhjelmen måske. Gør lige meget. Kofangeren. Tynd lag. Hen langs siden. Og bagklappen. Bagrufanger og den sidste side. Stadig i mega tynde lag. Men nu begynder det at hjælpe på det, altså man kan stadig, og man kan faktisk godt se mine fingre igennem. Når man kigger hernede i taget, så kan man se, at mine fingre de kører hernede. Men det er mere dækkende nu. Det er ikke stadig ikke fuldt dækkende, men det hjælper da gevaldigt på det. Men den skal have en gang mere. Tre gange minimum, uanset hvilken karos det er, det vil jeg sige. Og rød er rimelig dækkende, så havde den været lyser, så skulle det have været et par gange mere. Nå, jeg stiller den til tør. Ja, nu er vi ved at være derhenne, hvor vi skal give den her karosse sidste lag maling. Tredje gang, det er jo ret godt dækkende, det røde her. Så det er jo bare at komme i gang. Men nu kan man godt give den en lille smule tykkere lag, men ikke noget sådan voldsomt. Det er svært at definere virkelig meget, hvor tynd og hvor tyk man skal give. Altså herefter to gange er det faktisk muligt stadig at se min hånd igennem malingen nogle steder. Jeg kan sådan lige ane mine fingre hernede i taget bevæge sig. Og som på bagklappen kan man også se mine fingre igennem bevæge sig. Så nu skal de have en lille bitte smule, når man vender karossen op og kommer på bilen, så kan man altså ikke se igennem. Så det er som det skal være.
Der er rigtig maling i sådan en her til, til en kaross. Og det er kaffen ikke, eller så kommer der maling i kaffen, det vil være noget rigtig fedt. Nå. Sidste lag maling. Når vi så er færdige med at male her sidste gang, så skal den istilles til tørre, og så går vi så i gang med at pille mærkerne af, og så skal vi så i gang med klistermærker og alt det her, der nu skal til for at lave karossen så fin, som man forventer, ikke? Så, det var tredje gang. Så er den dækket, så stiller jeg til tørre, og så tager vi det derfra. Nå, nu begynder det at hjælpe kraftigt på det, fordi nu er karossen malet færdig, og nu kan man faktisk ikke længere se igennem karossen hernede. Så det vi skal i gang med nu, det er, at vi skal have kommet lidt forskellige klistermærker på, og vi skal selvfølgelig have rodmarkeringen af. Det der er enormt vigtigt, det er, inden man kommer klistermærkerne på, så skal man altså pille det her film af, der ligger på karossen. Ellers når man har kommet alle klistermærkerne på og piller filmen af, så ryger det af igen jo. Det er noget pis. Vi skal lige have alle de her rodmarkeringer af, og man skal altså ikke være lidt nervøs for, hvis der lige er lød en lille bitte smule maling ned under rodmarkeringen, fordi det kan man altså lige pille af eller rise af forsigtigt med en kniv eller med en vatpind med fortynder på. Fortynder er ikke for sjovt, det skal man ikke bare sådan lege med, hvis det er. Så der skal man altså stå udenfor med maske på, og det hele, det kan godt være pissefarligt. Men se, hvor fint, at rodmarkeringen lige kommer af. Det er godt fast det her. Sådan der. Og det er en smule mat i det, men det er fordi den her film er på. Så den skal vi lige have af også. Så af med de her rodmarkeringer. Sådan der. Og den anden side. Så kan jeg nok kigge ind i karossen. Og så skal man selvfølgelig have sidespejler. Nogle kan også fylde mere med til end andre, ikke? Som sidespejler og spejler og alt sådan noget skal vi have monteret på. Det skal nok blive rigtig, rigtig fed kaross, den her. Men nu handler det lige om at finde ud af, hvor god jeg har været til at dække af, hedder det vel bare. Se, hvor mange løber, der er kommet ind under vinduerne. Stille og roligt ind under, og så lige. Okay, det ser altså rigtig godt ud indtil videre, det må jeg sige. Og den sidste, der kan se, der er lidt bobler i, så der er nok løbet lidt ind under. Nu må vi jo se, hvor slemt det er. De her klistermærker, der er der sådan nogle sådan nogle, jeg ved ikke, stolper eller sådan noget, så dørene, sådan nogle stolpemærker, sådan at der kommer lidt sorte vinduesrammer og sådan noget rundt om vinduerne. Så det kan også være med til at dække meget af det. Den tror jeg ikke, jeg kan tage med nallerne, der skal så lige have en lille spidstang på. Man skal altså ikke rise alt for meget herinde, for så riser man direkte ned i ruden. Og hvem gider starte sin nye bil ud med ridsede ruder? Det er så sjovere at lave ridser noget på asfalten. Sådan der. Nej, det er simpelthen fantastisk. Så kom rodmarkeringen af. De er klar til skraldespanden. Og så skal vi have pillet filmen af karossen. Og der kan man lige tage hernede i hjørnet. Og så kan man se, så hele karossen bliver også fra at være mat til at blive skinnende blank. Og så her. Og kan man se en ret tydelig forskel. Her er den helt skinnende rød, hvor man har pillet hele filmen af, og her er den hele mat. Så snart man lige får det her af, bliver den lige så fint. Man kan få sit kamera til at bare og nogenlunde holde lidt fokus, der var. Sådan der. Se hvor pæn den bliver. Så. Og så
bestemmer man jo selv, hvor meget klistermærke man vil have på. Man bliver jo ikke anholdt af klistermærkepolitiet, hvis man ikke har sat alle de rigtige klistermærker på, men lygter og lignende, det synes jeg da, man skal, det synes jeg, man skal komme på. Det synes jeg da. Så lad os lige få pillet det sidste af karossemarkeringen af. Nej, ikke, hvad hedder det, filmen. Så. Sådan der. Så vi kan komme i gang med klistermærkerne. Man kan også lave nogle, det er jo lidt sent nu, kan man sige, når den er malet, men man kan jo lave nogle fede striber eller alt muligt. Man kan jo, det handler jo kun, hvis man lige dækker af med malertape, ligesom på ruderne, så kan man jo så male i flere lag, hvis man har mere end bare lige en rød bil. Nu den her alfa, den skal næsten bare være rød. Sådan der. Frem med klistermærkearket. Jeg er helt smurt ind i det her film. Og følger sådan et pænt schema over, hvis man vil lave den, som er uden på kassen, hvordan det så skal sidde. Så mærkerne ud i gang. Og alle de her, de er sådan noget rudemarkeringer og lygtemarkeringer, som skal sættes på. Og her er alle reklamerne, hvis man skal lave racermodellen. Og der er også lidt baglygter her, lidt staferinger til fælgene, kan jeg se. Jeg tror nu, at jeg vælger at lave racermodellen. Den er faktisk, jeg synes, den er pisseflot. Så det er bare i gang med at få klippet klistermærkerne ud. Og vi tager bare lige to klistermærker her sammen, fordi så kan det godt gå ind og blive en rigtig lang video. Det tager altså ikke lige noget tid at få det her klaret. Så lad os prøve at starte med den ene forlygte, så man lige kan se, hvordan det er. Så jeg klipper lige først sådan et groft rundt om lygtemærke nummer 56. Sådan der. Så. Og så kan man lige finklippe det en lille bitte smule. Bop, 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 bop. Så skulle der gerne lige om lidt sidde en forlygte på vores, eller på den her Alfa Romeo. En italiensk bil med masser af passion, tror jeg. De er sådan lidt vilde omkring bilerne, italienerne, er de ikke det? Sådan der. Og kan der lige et hjørne, han får så lige en lille bobber. Så skal jeg lige se, hvor det var nummer 56, hvor den skal sidde. Den sidder herovre. Skal man lige bruge lidt tid på at få det her til at sidde ordentligt. Lige at få det til at fange. Og så kan man lige give det en smule med varmepistolen bagefter, fordi så hopper det lige ordentligt ned på plads. Hvis man har sådan en eller en hårdtør. Fordi så krymper klistermærket en lille bitte smule, og så laver den alle de her pæne rundinger. Det var den ene forlygte, og så tror jeg lige, at jeg sætter resten af karossestafingerne på, og så venter jeg lige med racerreklamerne. Så tager vi lige og kigger på den, så snart jeg har kommet resten af mærkerne på til lygter og ruder. Nå, det går altså stødt og roligt herudad med de her klistermærker. Man kan begynde at se, at det faktisk ligner en alfa efterhånden, i stedet for bare sådan en rød klump plastik, malet plastik, lexan. Hvis vi begynder at komme lidt alfa front på den her. Og det er bare sorte klistermærker på den røde karosse. Det her, det er noget bremsekøleindtag, tror jeg det er. Og det er lige at line det pænt og stille og roligt op. Og få det til at passe hele vejen. Sådan der. Så lige trække en finger hen over. Og det hemmelige våben, hårdtørren.
når man bruger hårdtørren, så bliver klistermærket helt blødt, og så lægger det sig lige ned i alle folderne. Så kan man se, at det stille og roligt begynder at være lidt bil hen over det. Nå, vi fortsætter med klistermærker. Nu tror jeg, det bliver, rodens tur nu, ikke? Nå, nu er jeg været igennem. Det er faktisk det sidste klistermærke fra det første klistermærkeark. Det her navneskilt, der skal sidde i bagruden. Og så den begynder at få lidt form. Man kan selvfølgelig se nu, at det er en Alfa Romeo. Den har fået vinduesrammer, og den har fået en lille smule reklamer. Det giver sådan et racing appeal, ikke, når den får lidt rigtige reklamer på. Og når man så er igennem med første klistermærkeark, så har man lige et helt klisterhakke mere, mærkeark mere. I hvert fald på den her model. Der er også en del mærker på. Sådan, jeg sidder her ordentligt lige. Ja, gør nu. Så får vi lige lidt med varmepistolen. Sådan der. Så har det bare at finde et helt nye mærke, mærkeark frem, som man kan fortsætte lidt med. Det er selvfølgelig lidt større mærker, men jeg fortsætter, så vender vi tilbage og kigger. Nå, langt om længe, sidste klistermærke. Som vi lige skal klippe ud, og så jeg er ikke færdig nu, fordi der skal også sidespejle og spoiler og sådan noget skal jo lige monteres. Lad os lige prøve at tage det sidste klistermærke en gang og få sat på. Sådan der. Så skal den varmes en gang. Sådan der. Så er der sådan en pose med en sidespejler og en spoiler i. Og der er indsatser til sidespejlen også, så man lige kan pille hele fra det her plastikark. Sådan der, og sådan der, og spoileren skal lige klippes af. Super fed spoiler faktisk. Nå, de her indsatser, den kan man lige sætte her ind i sidespejlet. Sådan der. Det kan bare være, at man lige skal give dem en klat lim derinde. Ah, de går egentlig rimelig stramt i. Sådan der. Så det lærer efter, hvor hårdt man kører. Om de bliver siddende. Nu skal vi selvfølgelig lige have bordet huller til. Fire huller til de her to sidespejle. Og spejlen. Og de har været så søde at markere op for os, hvor vi skal bruge. Og det er hernede, og det er altså vigtigt, man nu har jeg det her, den her body reamer, den er sindssygt fed at bore huller med. Skal være lige, inden jeg borer, skal man lige tjekke, om det rent faktisk passer. Det gjorde det. Hvor havde det været ærgerligt lige at bruge så meget tid på en karosse, og så den også er man oppe i hullerne. Så det man gør, man den er meget, meget spids, den her. Så man trykker den bare stille og roligt igennem karossen, og så drejer man bare, mens man stille og roligt trykker ned. Og så laver den sådan en fin hul, hvor man så kan montere sin spoiler. Sådan der. Fedt, mand. Og der er sådan en lille pose med clips og o-ringe, så man kan sætte det hele ordentligt fast. Når man lige vender karossen om, og så kommer man lige en o-ring på indersiden. Det er sådan en lille gummiring, som man kommer ned, og så en karossesplit henover. Sådan der. Man kan lige trykke den ordentligt på plads med
en lille top. Sådan der. Så skal man lige fange splitten i midten igennem hernede. Det er godt nok lige svært lige at se, hvor katten der. Så er nu så lige har spotterne her igen, for lige at se. Det er helt deroppe, og det er den vej igennem. Okay. På igen. O-ring stak af. På. Sådan der. Og så skal det faktisk en anden vej igennem, så vi derfor ikke lige helt kunne se det. Sådan der. Sådan der, så kan I se heroppe, så har man lige puttet de her clips igennem til at holde spoileren med, så den ikke bliver flået af, når man nu kører lidt vildt derude, ikke? Så var der ved siden spejlene, og der er de også været søde og lige at markere op, hvor det skal være. Men fordi de kun sidder med et hul, så kunne det være, at man lige skulle putte en klat lige, så de ikke kan sidde og dreje rundt. Og sådan noget her skumlim, det er rigtig fint til det. Der kan man lige give den bare ganske lidt. Ikke noget med sekundlim, det tror jeg simpelthen er alt for tyndt. Og det er samme historie. Det skal lige være 25 øre større her, for at jeg bare kan gå igennem, kan jeg godt se. Sådan der. Den på med spejlet. Ej, stop. Så en O-ring på bagsiden. Og så skal vi lige have en karosseklips igennem også. Og det er der. Øj, man mangler lige en ekstra hånd til at holde det hele, mens man minklerer rundt med det. Får jeg så lige med. Spidsstangen. Ej, den kom på den forkerte side af O-ringen. Sådan der. Og den anden side. Også være en større hul der. Yes. Og et par klatter med lim. Jeg lige lidt, når der kommer tidsspejl på, ikke? Meget, det giver faktisk meget. Så det skal ske bagefter, at vi skal have hele karossen klippet ud. Der er sådan en skærlinje, man lige kan følge. Så man kan se præcis, hvor man skal klippe henad. Så fik den spejle og karosser på, eller spejle på, så man lige kan få det hele med i et komplet shot. Skud, hvad skal vi kalde det? Så nu skal der ske det, at karossen skal klippes ud, og det gør man med en karossesaks. Klippe lige groft langs kanterne først. Sådan der. Og når man så kigger tæt på, det kan selvfølgelig være svært lige at få med på video, men der er faktisk en fin kant hernede, man kan klippe efter. Klippe hele vejen. For at undgå, at den her video, den bliver en time lang. Det er sådan et nørdearbejde, så tror jeg lige, at jeg klipper resten ud. Sådan. Uden for videoer, så kan jeg lige klippe tilbage, når den er færdig. Langs julekasserne klipper man rundt. Der er også pænt markeret, at
klippelinje, som man skal klippe stille og roligt efter. Hernede, alternativt kan man bruge en cirkelskærer, men på Tamias karosser, der har man været sådan ret god til lige at lave sådan en klippelinje i julekassen. Og så kan man bagefter lige give den en tur med en dremel med noget sandpapir på, eller et eller andet, hvis man vil have sådan en helt pæn rund julekasse. Og det bliver faktisk meget pænt det her, ikke? Så jeg klipper lige resten af korsen ud, og så kigger vi på det igen. Så blev den færdigklippet, og fik skåret julekassen ud. Lad os lige give dem lidt med en dremel alligevel. Man tager simpelthen bare lige sådan en dremel med sandpapir og trumle på, og lige giver den lidt gas. Og så kan man lige køre rundt her. Julekasserne, så det bliver helt runde. Det er, når man klipper, så kan der godt komme til lidt hakker. Det kan man lige få jævnt helt ud med dremlen. Så jeg lige blæst den lidt ren med. Jeg tryk luft. Det tager et par timer at lave en pæn karos, det gør det. Nu den her, den er sådan rimelig nem og rimelig hurtig, fordi den bare er ens farvet. Og så er Tamia ret god til at lægge nogle fede klistermærker med, ikke? Så er der, man kan få en super fed bil. Så nu må man bare en undervogn og klasken på. Jeg tror, jeg finder min Sniper Rally og får den sidder på der. Og så skal den selvfølgelig bare ud og race. Så jeg ved ikke, om det er så nemt, men så nemt kan en forholdsvis pæn og klassisk kan også en Alfa 156, eller en super fed bil. Så nemt kan det gøres på sig med fede alfa-mærker både her foran og bagved. Ja, finito! Men så er der lige bare tilbage at præsentere det færdige resultat af den her Alfa Romeo Corsa. Jeg har monteret den på Christians oldgamle Classic Racer. Og jeg bruger bare lige huller af karossen med den samme boldliner, som jeg brugte til sidespejler og spoiler. Så når man er ret i starten, så monterer man bare lige boldliner forsigtigt igennem karossen, lige med lige at bruge igennem med fingrene, og så på med de her karosseklip, som følger med, når man kører en flot Tamiya karosse her, eller så kan man have nogen liggende i sin værktøjskasse, og så håber jeg ikke, at jeg får alt for meget skridt for at give Christians fine gamle klassegræseren en ny karosse på. Jeg synes da selv, at det er en meget fin Alfa Romeo, så giver krig med at selv at formale et karosse derude. Det er altså enormt spændende at sidde og nørde med. Det tager noget tid, men man bliver ret hurtigt ret god til det, og man kan få nogle ret fine og ret fede resultater.